er vi på hundeluftetur på Havnpier Strand. Det tager vi da en gang imellem, sådan en lille tur af. Vi har vores to vagthunde med. Nej, lad være med det. Og så skal den altid spise mus. Tak. Se. Så ved, hvordan smagte den pænt, da jeg sagde tak. Det er så Karl, den vi. En sort dip. Øj! Tak. Tak. Hvad så, Karl? Ja, kom så da. Nej. Så kan du. Alt hvad det ulækker, det skal spises. Jeg må mod dig. Ja. Ej, der er det jo stille og roligt dernede. Vandstanden er heller ikke for høj, så. Så. Så går den vild jagt. Ja, som I kan se, så bliver alles mindre og mindre. Så det er nok ikke for tidligt, at vi får bygget den bro. Så kan den jo støtte os og slet op imod Fyn. Juhu! Kan du lade være med at spise det der? Tak. Karl. Tak. Prøv at se på Sina. Åh, han har fundet noget ulækkert nu. Prøv at se. Nej. Ja, det er jo så her, man kan finde ting og sager til sit akvarie. Rødder. Her er en mange spandfuld sand. Havsand, som sagt. Nu kan man så købe det. Uden salt i, hvor det er godt skyllet, så det er fint nok. Hvorfor bruger man havsanden? Jo, for det er det, jeg slæver rundt. Hvis I hører en mur, så vil han kunne sige skarp sand. Det er noget, man bruger til at støbe. Alt det her, det skal nok være rundt. Det vil sige kanterne, så det er rigtig godt til pansermaler. Hvad så, Bo? Karl, kom. Karl. Kom så. Ja, jeg skal lige se. Sådan en kytræ. Jeg tror nok, det hele kultur, jeg har fået i gang. Det er så, hvad jeg kan høste i dag. Det er sådan. Det er vitaminer. Det er rigtigt for at slå noget til min avlsfisk. Og det er kun avlsfisken, der får det. Jeg vil sige, de fleste af dem, jeg har, er killefisk. Jeg har så lavet to kulturer, for hvis den ene skulle stoppe, jamen så er det så klar. De små vige her, det er noget, de kalder springhaler. Ja. De gør ingen skade, siger de, kloge mennesker. Om det er meget, de spiser, det er ikke noget. Men dem spiser fiskene, hvis det er. Lige sagde det så. Dagens fangst. Jeg har langt forfanget lidt sort mygtig i det her, for det ligger en masse gammel andet med. Så, jo. Det er så det foder, der faldt, eller er gået igennem 250 my. Så det er mindre som en tredjedel millimeter. Det er godt til småfisk. Så er det der gået igennem en halv. Ja, I kan se, det er jo godt. Jeg tror, det er Cyclops og Daphnia. Og her er det ren sort myg, og her er det klar myg. Det er ikke de store mængder, men min avlsfisk kan få. Og så når jeg mit yngel, kan jeg jo få de småt her. Så det er faktisk, det er rimelig godt tilfreds med. Og så var man jo i naturen også. Ja. Ja, her er sådan en lille kultur. Der gik bøtten simpelthen i stykker sidste dag. Og der er sådan set prøvet lidt sjovt, det her. Stillet den af i 40 grader varmt vand. Og så går det ikke længere, så vælter de her i jord. Man kan se, de lever fint. Så vælter de op alt det jord her. Man kan se, de ser her nede ved siderne.
der kan I selvfølgelig ikke sige noget, men jo, det er de her hvide ord, man kan købe i butikkerne. Og det er nogen, jeg har købt en gang ved, jeg vil ikke halve den 3-4 posen af der, så vil jeg da se, hvad der skete. Men de vokser der, så det er der altid noget. Så, nu kom Karl. Og Karl, han er ved på stranden, og han stinker forfærdeligt. Hele siden er smurt ind på ham. Jo. Nå, men jeg vil gå ind og få jer min. Her har jeg nogle Natobranchus. Ugandense. Okay. Sensynetics. Santana. Og sammen herovre, der har jeg en. Der er i gang 2, 3, 4, 5, 6 akvarie. 7 med killefisk. Og dem giver jeg så det her fin hvide stof. Jeg har et enkelt i gang med han, ja. Det er så, hvad jeg kan vise jer. Ja, det går ikke længe, så tager de for sig retterne. Det skulle jo være rigtig godt for, at de sætter ovnen af. Det er jo hundfisken, der kommer sus. Ja, det er de snart spist. Her går der nogle mokkeri.